Det her er 10 rigtige McDonald's hacks, som McDonald's-medarbejderen selv bruger. Eller i hvert fald dengang, jeg arbejdede der for 15 år siden. Det er ikke alt det, du finder på TikTok. Det her, det real life secret McDonald's menu. Jeg er Kim Kien, og det her, det er Jørgen Bjørn. Velkommen til. Okay, så vi har en masse mad her, Jørgen. Og jeg har inviteret dig med i dag, fordi du skal prøve nogle af de ting, som jeg prøvede dengang, jeg arbejdede på Mac'en. Jeg var på Mac'en i 7 år tilbage i... Jeg har kun spist dig. Jeg har spist dig rigtig meget. Men så, når du er på Mac'en også, så skal du have din pause. Så skal du have din p-mad. I starten tog du ud og øvede sådan en cheeseburger med chicken og sådan noget. Nej. Du begynder at lave din egen mad. Du begynder at eksperimentere. For eksempel, så tager du de der is, der er en god idé, Jan. Hvad skal vi med dem her? Jamen, vi er nødt til at spise dem først, fordi de smelter. Ja, de smelter. Men det, der er trækket med de her is her, det her det er bare ren is. Sundae-is, der er ikke noget i. Det her, det er pomfritter uden salt. Uden salt. Det er jo da tanker at bestille, hvis du ved det. Og så kunne jeg godt tænke mig, at du lige prøver at smage det her, Jan. Okay. Jeg skal simpelthen stikke pomfritter ned i isen. Hvad? Nej, skal du? Ja, jeg møder dig lige. Og det smager af vafler. Det smager af vafler, ja. Det er når du ikke har det salt på, så er det vafler. Hvad sker der? Ja, det smager fuldstændig som vafler. Du kan da gå skridtet videre. Mm-hmm. Det kan du ikke bestille. Men så kan du tage brødet. Ja. Så kan du frityrestegbrødet. Frityrestegbrødet? Så bliver det ligesom pandekager. What? Mm-hmm. Ja. Ej, sygt, du ikke har en frityresteg. Nej, det er sindssygt. Altså, men du har købt 2 is. Hvor mange is skulle du bruge til det her? Var det bare det? Jeg tænkte, vi skulle have en hver, men det er godt. Jeg troede, du ville til at proppe det her sådan ned i. Hvad er det her? Ja, det er senere. Nå, okay. Den rigtige isen. Jeg kan godt se, at det var for meget med 2 is. Skal jeg lige sætte mig i fryseren igen? Godt, hvad du skal. Sindssygt. Men, kan man bare gå op og bestille det her? Ja, det er bare en is uden noget. Mm. Du kan jo også putte chokoladesauce på eller sådan noget, hvis du godt vil have det. Og så bare pomfritter uden salt. Og pomfritter uden salt, det er sådan et... Ja, det er godt nok kedeligt. Jamen, der er mange tosser, der tror, at hvis du går op til Mac'en, så putter pomfritter uden salt. Det er sådan en lille lifehack, fordi så får du dem friske. Det er dumt, for du kan bare gå op og sige, jeg vil godt tænke mig nogle friske pomfritter, så laver de friske pomfritter til dig. Fordi når du skal have dem uden salt, så er de nødt til lige at tørre pomfritstationen af. Så der, hvor de hælder pomfritterne op, er der ikke salt. Så det er lidt besværligt for dem, men de gør det gerne. Men lad være med at bestille dem uden salt, og så selv putte salt på, fordi så er du lidt smart. Det er fandme dumt. Nej. Bare bestil dem friske, så laver de dem friske. Jeg hørte det fra Kim først. Ja. Hvad er det her? Ingen ting ad gangen. Det største problem, vi har lige nu med alt det andet, det er, at jeg har bestilt for lidt pomfritter. Jeg har bestilt ekstra af alt. Men ikke nok pomfritter. Jeg glemte at bestille nok pomfritter, så vi har kun de her pomfritter. Og de er usaltede, så vi er nødt til at putte noget salt på. Jeg vil gerne lige sige noget. Jeg prøvede lige at løfte på den her. Det her det er den letteste Chicken McNuggets ting, jeg nogensinde har. Er det bare pap, vi skal spise her? Det er, fordi der er bare ost i. Nå, der er bare ost i. Okay. Det er fint. 5 sekunders reglen. Den er altså ikke officielt på Mac'en. Det er bare at sige, at der er ikke nogen, der samler mad op fra gulvet af på Mac'en. Netiskit. Nu tager vi fat i... Okay. Så fandt en Big Mac også. Helt klassisk. Det er en Big Mac. Det kan godt lide også, Anders. Der er en Big Mac der. Nam. Den er faktisk ret god, den er. Den er meget fint dresset, flot den her. Flot bolle. Det, man kan putte på sine pomfritter, det er alt muligt forskelligt. Men der er et hemmeligt trick, som koster lidt meget i dag, fordi de her koster 4 kroner stykket. 4 kroner? 4 kroner stykket, ja, det er 20. Da jeg arbejdede, der kostede de gratis. Der fulgte de bare med. Så satte de dem op til 50 øre stykket, og folk gik fuldstændig amok. Skulle de ikke have det? Ja. Det kostede 4 kroner stykket, mand. 4 kroner? Men prøv at se, hvis du tager lige del... Ikke lige del, det lyder ulækkert, ja. Lige del pomfritsauce og ketchup. Det tror jeg har fået snakket om før, når vi har spist sammen, ikke også? Det gør skal jeg altid. Det ja, det har jeg faktisk godt langt mærke til, at du gør det der. Det gør jeg altid. Jeg garanterer dig for, at det her... Det ligner sådan en fugleklat. Du ligner en fugleklat. Det her, det kommer du aldrig til ikke at gøre senere. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det ser så klamme ud, det her. Det gør det ikke. Det er pomfritsauce. Ja, det siger du jo. Og pomfritsauce er jo sådan lidt unik. Jeg ved ikke, kan man få den andre sted end i Danmark? Alle andre steder, der er det bare mayo. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, det ser klamt ud. Så vent, jeg er ikke færdig med den nu. Nå, og så, okay. Og du bruger... Der er lige noget salat der også, det er lidt ulært. Læg lige mærke til, hvor vant til du er det. Du bruger lige flere pomfritter, sådan at den holder til, at du kan røre rundt. Det er ikke kun én. Okay, jeg tager lige den første, okay? Ja. Det er nice, det der, Jørgen. Okay. Det er nødt til at prøve. Ej, prøv lige at se den her. Jeg ved ikke, om du fik salaten med. Men skal jeg salat på? Nej, ikke. For guds skyld ikke. Den er god, ikke også?
Den er han ikke fan af. Nej, han er faktisk ikke fan af. Det her, det skal jeg altså prøve. Jeg ved ikke, hvorfor jeg synes, jeg tror bare, det er op i hovedet. Jeg tror, det smager godt. Det er bare min hjerne, der ikke kan lide. Det er sådan, du skal ikke blande det der. Men så kan du ikke lide den næste, fordi den er... Hvad nu? Næste, så altså, plejer jeg lige at bruge nuggetsene til det også. Aha. Er det noget, folk gør på, eller er det bare dig selv på mac'en? Er der mange, der blander, eller jeg har set andre, der blander pomfritsovs og ketchup også. Men så er de forskellige ratios. Så er de en pomfritsovs, to ketchup, eller to ketchup, en pomfritsovs. Det er bedre til nuggets, synes jeg. Det er genialt til nuggets. Ja, meget bedre til nuggets. Pomfritter, der får du mig. Det gider du ikke. Jeg er ikke overbevist. Vi er ikke færdige med pomfritterne nu. Shit, du har købt meget. Jamen, jeg købte alt for lidt pomfritter. alt for lidt pomfritter. Men det næste, vi skal forestil dig, du har en burger. Mm. Den er mega nice. Vi har den her Big Mac også. Den er sådan lidt umf. Den er meget nice. Den mangler lige det sidste. Mm-hmm. Hvad kan det være, Jan? Er det noget mere blandet med dressing, eller hvad sker der her? Hvad siger du? Du tager lige pomfritter ind i den. Bare lige ambition her. Sådan der. Så prøv at tage en bid, Jan. Okay. Åh, den ser... Ej, den ser smuk ud. Prøv at lægge kameraet, så du rigtig kan... Okay. Den filmer heller ikke. Gør den ikke det? Nej. Nå, okay. Du filmer den, Anna. Prøv lige at se, hvor flot den her ser ud. Den er nice. Øj, den her pomfrit herinde. Det kommer til at blive glad ved den der. Jeg synes ikke, jeg gør lige sådan her. Hvad skulle den ene pomfrit til for? Det smager Big Mac med en pomfrit i. Er det ikke nice? Det er ekstra tekstur. Lad mig lige smage den her. Du gør det forkert, ja. Okay. Er det godt? It takes me back. Er det? Take me back, bro. Så. Men jeg kan næsten ikke smage pomfritterne. Så skal der bare flere pomfritter i. Så er der bare flere pomfritter i. Okay, det er nok det, der er problemet. Prøv at tage en, det der, for eksempel. Der er godt med pomfritter der. Prøv at tage en bid der. Okay. Ja. Det kan godt smage, ikke? Ja, der er en god pomfrit der. Det er ikke din yndling, skal jeg godt høre. Men jeg tror, du har sådan erfaring med at smage forskellen på den. Jeg tror, det er den her tekstur, det giver i burgeren. Det er ligesom, du kan købe sådan en boks hos shawarma-manden, ikke? Ja. Men det er lidt det samme koncept. Så vi har været igennem nu nogle stykker, ja. Ja. Hvad for en af dine yndlinge indtil videre? Jeg tror, det er isen stadigvæk. Den isen, var god, isen er god. Fordi det er sådan... Altså, det giver ikke nogen mening, at pomfritter i en is smager af vafler. Fuldstændig altså, det er sådan magi. Ja. Det føles som om, at du laver en prank på mig. Og så når man stikker det i op i munden, så bare sådan, hvad sker der? Hvad er det? Det er ved Copperfield, det her. Det er nice. Ja, det er ice. Det er ice, baby. Pomfritsovsen, den var du ikke sådan helt pjattet med. Pomfritsovs ketchup blandet, kan jeg forstå. Nej, men jeg tror, det er op i hovedet, men jeg var godt til nuggets. Ja, det var godt til nuggets, det kunne det være det. Det er nummer to, tror jeg. Og pomfritter og burger, hvad siger du til det? Det er nummer tre. og bare blande det der, den er slet ikke til pomfritter. Det var også lidt mærkeligt. Det, jeg har faktisk ikke selv gjort det på Mac'en. Nej. Men der var en af dem, jeg arbejdede med på Mac'en, der gjorde det hver gang. Okay. Jeg tror lidt, hun var den eneste, der gjorde det. Ja. Men det er så meget nice ud, når vi prøvede det. Jeg har faktisk ikke selv prøvet det før. Okay. Jeg kan forestille mig, det var nice. Men se, vi har de her pomfritter tilbage. Der er jo lige et ekstra klap her. Ja. Vi har de her pomfritter tilbage her. Og de skal holde til to ting mere. Fordi hvis du ser den her, det her. Ved du, hvad det her? Hvad er det? Det er McFeast mayo. Ja. Jeg tror, det er mayo, du kan købe i dag også. Og løg kan jeg lugte. Så er der små løg i. På McDonald's, der bruger man store løg, og man bruger små løg. De små løg, det er sådan nogle dehydrerede løg, som når de skal bruges, så får de lov til at stå op i træer. Ja. Det vil sige, det er sådan nogle tørre løg, der bliver fugtet. Og dem, så tager du nogle pomfritter. Ja. Og så giver det sådan en umf. Hold da kæft. Du skal prøve det. Det er mig, der skal prøve den der. Ja. Det kan noget. Ja, det kan noget. Den får den der lidt søde løgsmag. Den får lidt crunch, lidt løgsmag. Og så mayoen. Det smager lidt som om, der er ristet løg i dine pomfritter. Ja, lidt. Har en lille smule ristet løg efter smag. Det er først efter. Det er sådan en connoisseur. Ja, når man lige... Men det kan noget. Den er dejlig, ikke også? Men det er godt nok fedtet, hva'? Altså, det var ligesom at købe en Sunday Ice, bare med snask. Mayo. Sygt, hvis du havde bestilt karamel udover. Og så bare prøv den her isjern. Ja. Ja, sygt, hvis du havde gjort det. Sygt prank. Jørgen, hvis jeg skal spørge dig her halvvejs gennem forløbet, ikke også? Hvordan vil du rangere de fem ting, vi har været igennem nu? Is, helt klart. Is nummer et. Vaffelisen øverst. Ja. Så tror jeg, det var nuggets med at dyppe i det der dyppet noget. I pomfritsovs ketchup? Ja, men ikke med pomfritter. Nej, kun nuggets. Kun nuggets. Kun nuggets. Nummer tre var det her dyppe i løg, snasket. Og nummer tre? Ja, det tror jeg. Ja. Nummer fire var Big Mac'en med pomfritter i. Ja.
Og så nummer 5, det var det var blandingen, men okay. med pommes frites. Kunne du finde på at lave det selv til nuggets? Ja, jeg tror jeg vil købe en af deres et eller andet dressinger, tror jeg stadigvæk. Jeg er meget glad for den der hvidløgsdressing. Ja, den er også stor. Og bernæse også, hvis man kan få det nogle steder. Men vi har jo heldigvis 5 mere, vi skal igennem, ikke? Og så vi selvfølgelig gemme det mest skøre til sidst. For det næste, vi skal have, det er, at vi skal bruge det, de her låg her. Nu tager jeg den her. Okay, og der er bare ost i. Jamen, den skal vi også bruge. Sygt. Hælder vi resten af vores fries op i. Mhm. Bum. Jeg har dem hele med. Og så skal du bruge de her ost her. Nu er osten jo lidt. Hvad sker der nu? Jeg har bare bedt om at få 2 skiver ost. Og det er jo lidt smeltet lidt fast til det hele her. Men meningen er, at putte det ud over her. Ja. Det her det er ikke engang kun et medarbejdertrik. Det har jeg set på TikTok også, folk gør det her. Så det er ude sådan. Det er okay, ikke en hemmelighed mere, vel? Okay. Og så tager du den Big Mac sauce. Hvad? Så tager du din Big Mac sauce, som du selvfølgelig har i køleskabet altid. Sådan der. Og så slår du mig lige pludselig nu, at vi måske skulle have nogle gafler. Ja, hvad er det? Vi har en ske. Skal jeg hente 2 gafler? Ja, det kan godt være, du skal hente en skaffel. Skaffel. Hente 2 gafler. Skaffel. Skaffel, gafler. Jeg henter 2 skaffler. Det her, jeg synes, det her, det ligner... Jeg ved faktisk ikke, hvad det ligner. Det ligner et hjerteanfald. Det ligner en blodprop. Husk at subscribe. Hvad er det her? Det er nice, det er hvad det er. Det er klart, hvis man får den helt varm, så når osten er smelt lidt. Ja, det kommer man så ikke rigtigt til her, men sørg for at få det lidt. Får noget ost og sådan noget af det der dressingsnask der. Så det er din gode shit der. Big Mac sovsen, den er også sådan lidt syrlig i det, fordi der er pickles i. Er den godkendt, den her? Er den? Eller skal der lidt mere af det der snask? Måske en pomfrit med. Nå ja, det er nok en god idé. Og så skåler vi. Jamen skål på den her. Ja. Smager meget af dressingen, synes jeg. Jamen, jeg tror også, der var lidt for lidt pomfrit i den. Ja, jeg kan det egentlig. Jeg tror, at din sammenligning med nachos der, den er meget rigtig. Det var faktisk ikke så slemt, som jeg troede. Men er det godt også? Jeg tror hellere, jeg vil tage en bøg. Jeg er totalt negativ med alle dine tricks. Det er kæmpe nice, det her, mand. Der er meget snask på den der. Den er god, den her. Jeg tror, jeg vil have købt en burger dog. Men jeg tror, altså ærligt, det der dressing og så bare dyppe en pomfrit i. Ja, ja. Det tror jeg kunne noget. Vi har også lavet for, at vi puttede pomfritterne ind i Big Mac'en. Det kan noget med de salte pomfritter og det syrlige sovs. Ja. Så hvor skal den her den, på den listen? Den er over Big Mac'en. Men? Men ikke så højt igen på listen, synes jeg. Over Big Mac'en. Nummer 4 eller 5 eller sådan noget. Den rører ind på 4. pladsen, den her. Ja, sådan noget den stil. I har nok styr på det, ellers må du lave grafisk. Anders skriver jo. Ja. Han holder jo selvfølgelig styr på, hvad der har været, hvornår og sådan noget. Jeg kan ikke stoppe med at spise det. Men jeg kigger lidt mærkeligt på dig, hvis du graver og siger, at jeg godt tænke mig bare noget Big Mac sauce. Så kigger jeg lidt mærkeligt på dig. Men du får det. Nej. Nu skal vi ikke bruge pomfritter så mere, vel? Vi er færdige med fries nu. Det er godt. Det er godt. Så har vi jo en masse hamburger og cheeseburger her, ikke? Ja, det kan godt se. Hvis du starter med at tage en cheeseburger. Tager du cheeseburgeren, så tager du lige bunden af her. Tager du pomfritsovs igen. Okay. Så pomfritsovs og cheeseburger. Eller hamburger, hvis du er med til hamburger. Det kan noget. Okay, så det er bare sådan der. Ja, den skal bare i her. Hvis det var en hamburger, så ville jeg putte den over bollen, så brødet eller kødet var nederst. Det kan du ikke rigtig med cheeseburgeren her, fordi osten smelter. De er flotte, dem her. Det ser da nice ud. De der er ved at sådan komme ud af siden. Ja, jeg kan godt se det. Mit er inde i midten. Jeg tror, jeg fik proppet det for meget i midten. Jeg kan godt se. Ja. Okay, jeg gør det. Ja. Det fungerer. Ja, det fungerer. Det fungerer. Selv skeptisk ud. Ja. Det, altså, jeg er fan af altid, når man kan få en cheeseburger til at smage lidt mere. Ja, ja. Mm. Ja. Det kan du med det her. Det kan noget. Altså, det er en fin boost, den her. Hvor skal den hen på listen, så? Det må godt være nummer... Det må godt være før nuggetsene. Anders, jeg skal før nuggetsene. Før nuggets. Men så er det jo nummer 2 eller nummer 3. Går den helt op på en 2, den her? Ja, jeg synes, det kan noget. Det er et simpelt trick. Mm. Og det kan noget. Og jeg æder det hele. Jeg vil også gerne sige, at det her det er kolde cheeseburger. Ja, det er lige altså, kørt en time. Ja, der er gået lidt. Men til sidste videoen, der, apropos kolde cheeseburger, til sidste videoen, der kommer der et trick, som involverer, at vi kommer over på din kanal og ser, hvordan det resultat ender med. Okay. Fordi der er noget, der lige kommer til at tage noget tid der nemlig. Næste trick. Hvis vi er ved cheeseburgerne og hamburgerne her, også? Lad os prøve at tage en hamburger. Kan du huske dengang på Mac'en, der var noget, der hed Mayor McCheese, The Hamburglar. Ja, ja, det kan jeg godt huske. Ja, ja. Hvor blev de af? Jeg tror, det var fordi, det var for børneagtigt. De havde det hele deres børneland. Ja, jamen, det havde de også. Det har de stadigvæk nogle mange steder. Men ikke rigtigt. De har ikke de der boldhav mere og sådan noget. McDonald's i Valby har stadig sådan et legested. Men de er ikke boldhav.
Og ved du, hvorfor de ikke er boldhav? Nej. Det er, fordi der er rigtig mange unger, der tisser i det der boldhav der, ikke? Og så kommer de op til kassen og siger, at min lille datter har desværre tisset ud i boldhavet. Og det er jo lidt, og så bruger vi timer på at rense det der. Men prøv at tænke på, hvor mange gange der er barn, der tisser derude, hvor forældrene ikke har opdaget det eller ikke har sagt det. Ja. Det er derfor, man har fjernet. Jeg tror, det er derfor, jeg ved det ikke. Jeg antager, det er derfor, man har fjernet alle de der boldhav, fordi... Der er meget tis på de der bolde der. Det tror jeg lidt. Så hvis du er i et andet land, og der er et boldhav ude på mærken, jeg har måske lige springet over. Pro-tip for en gammel McDonald's-medarbejder her. Men til gengæld, hvis du skal tisse, så er der nok andre, der har gjort det. Hvis der er kø på toilettet, ja, så boldhav. Så gør jeg ligesom McDonald's-medarbejderne, bare ud i boldhav. Ja, præcis. Så tager din hamburger her. Mm-hmm. Nu er det jo selvfølgelig blevet en lille smule kold, ikke også? Det her trick har jeg også set, at det er også ude på TikTok. Ja. Burger King har faktisk lavet en burger med det også. Er det ikke faktisk Mac'en, der har gjort det? Nej, Burger King har det. Mac'en har ikke gjort det her. Så, men da de her kom, de her chili cheese toppings i sin tid, så fandt man ud af, at de er ret nice. Hvis du lige maser den. Jeg skal lige mase. Ja, okay. Det bliver lidt mere nice. Det er så godt. Ej, den kan altså noget. Men det tæller vi næsten ikke rigtig som et hack, så hvis man kan købe den i dag. Nej, man kan sige, at det er sygt nok, at et hack er blevet så populært, at det bliver til noget normalt. Hvornår kan man få pomfritter med is? Det spørger jeg bare. Der kom en gang en burger på Mac'en. Det var en blue cheese burger. Mm. Og alle kom op, når de købte den, og så sagde de, jeg tror altså, jeg skulle stå mukken. Det var blue cheese. Folk, der kører på Mac'en og bestiller blue cheese, de ved, hvad blue cheese er. Ja. Den var de nødt til at fjerne igen. Det var for højt niveau. Mm. Altså, den er god. Ja. Den men spørgsmålet er, om den er uden for kategori, hvis man kan købe den i dag. Mm. Det er nummer to i hvert fald, hvis det var er på listen. Altså, et om det står i isen. Ja, jeg kan altså virkelig godt lide isen. Vi har to ting tilbage. Den første, det er ikke rigtigt hack, man viser. Men på McDonald's kan man købe sådan noget, der hedder sennep sauce. Okay. Til sin nugget. Og ingen køber det. Altså, jeg tror også en hel dag på Mac'en, jeg kunne sælge måske to af dem her. Okay. Og jeg kunne sælge 200 barbecue sauce. Alle køber barbecue sauce, og jeg har aldrig rigtig synes om den. Men sennep saucen er der ikke nogen, der bruger. Okay. Og den er sygt undervurderet. Jeg har heller aldrig set den her. Jeg tror faktisk, det var banase eller sådan noget. Det er det. Det er sennep sauce, og der er virkelig ingen, der kører den. Nu kan jeg godt tænke mig, at du lige smager en nugget med sennep sauce på. Altså, den ligner også en karrysauce, faktisk. Jamen, du kan købe karrysauce. Det er sennep sauce. Den er ikke kras eller noget, men har lige sådan en sennep smag. Ja, den er faktisk virkelig undervurderet. Er den ikke? Jo. Man fatter ikke, der ikke er flere, der køber den. Jeg tror, det er fordi ordet sennep sauce lyder mærkeligt. Jeg tror også, der er mange, der ikke kan lide sennep. Den smager af sennep, men den er overhovedet ikke stærk eller sådan noget. Den er ikke voldsom. Nej. Den er ikke sådan ekstremt så mange. Altså. Det er den gule sennep, den søde sennep, men ikke lige så kedelig. Ja, men ikke lige så kedelig. Nej, den har lige noget kant. For jeg synes også, den der meget søde sennep, den gider jeg ikke æde, fordi jeg synes, den er for sød. Og jeg har faktisk lært at kunne spise den meget stærke sennep, men den kan også godt blive lidt kras, hvis man ikke lige laver et tyndt lag. Den der, hvor du tager en god bid, og så er den bare lige næsen. Ja, præcis. Oh! Den er god. En god placeret skinke der, med en sennep, folk bare ikke kan spise. Mm-hmm. Og det er rigtigt hack, fordi man kan købe det, men der er ikke nogen, der gør det. Så det er sådan en lille hemmelighed. Kæmpe anbefaling. Ligesom dengang, de havde apple pies. Mm. Der har de ikke mere. Vi kunne sælge måske 4 apple pies om dagen og sådan. Der var ikke nogen, der købte dem, og de var rigtig gode. Men i forhold til, hvor besværligt de var at håndtere ude i køkkenet. Fordi først skulle de stege i 6 minutter, tror jeg. Okay. Så skulle de køle ned i 20 minutter, før du måtte sælge dem. Det vil sige, hvis der var en, der bestilte en, og du ikke har nogen klar, så gik den en halv time. Når du har lavet en, så kunne den holde til 20 minutter eller sådan noget. Efter den, eller en halv time eller et eller andet. Det vil sige, du skulle lave 20 om dagen eller sådan noget, og vi solgte 4. Der var kæmpe svind på dit apple pies. Ej, jeg har godt nok kigget tit på den der apple pie og tænkt, den skal jeg smage, og så den er den væk. God. Men jeg tror, den er i nogle lande er den stadig... Jeg tror, i Tyskland kunne jeg godt forestille mig, at det er mere populært og sådan noget apple... Noget. Kappen siger en apple pie, tak. Ja, apple pie. Apfelkuchen. Ikke wollen einen Äpfelkuchen haben. Äpfelkuchen. Danke schön. Ich brauche einen Arsch. Den kunne du godt. Nu har jeg også fornærmet alle tyskere, der tager med. Guten Abend. Wir wollen einen McDonald's Video machen. Yes. Mit dem Burger, das Burger und das das ist Jørgen. Ja, und das ist Kom Kien. Ich heiße Kom Kien. Og så er vi tilbage igen. Ja. Det sidste trick på tavlen her. Det skal lige siges, at når du står som medarbejder på Mac'en, så har du fuld råderum ude i køkkenet til at lave hvad du vil. Og det kan vi jo selvfølgelig ikke lave, fordi vi kan ikke stå ude i køkkenet. Det er jo alles drøm. Jamen, du kan stege løgne på grillen, for eksempel. Du kan lægge to brød over hinanden ind i toasteren, så smelter de sammen til et brød, så du kan få mere volumen. Også det der med frityrestege ting og sådan noget. Det kan du ikke gå op og stille, fordi de kigger på dig, når du er idiot. Og det er faktisk også en ting, den vi skal lave nu. Det var sådan en, vi lavede på Mac'en dengang. De laver den lidt i dag.
de lavede sådan en McChicken Big Mac. Mm-hmm. Det, man gjorde dengang, var, man tog... Oh. Nej, ikke noget, sådan kan vi ikke tage. For det er den, der smelter fast med osten. Så tager du den her, mm-hmm. kødet ud. Okay, hvad, altså, du købt... McChicken. En McChicken. Okay, bag. Kun kødet. Kun kødet, ja. Ja, så den ligger ved siden af. Så der er både okse ja. Og kylling. Du spiser varieret, du får hele madpyramiden. Det er sygt varieret. Der er hele madpyramiden i den der. Og den har jeg taget altid en bid først. Ja, giv den gas. Inden du siger, den smager dårligt. Nej, jeg tror godt, jeg er kæmpe fan af Big Macs til at starte med. Har de fået, seriøst, har de fået nye boller? Jeg føler, at de er nye, dem der. Så jeg håber ikke, de er gamle i hvert fald. Nej, de ser anderledes ud. Kan de det? Ja, jeg er ret sikker på, at det er de nye. Det ligner ikke McDonald's at skifte ting ud. Nej, har brugt i 100 år. Hvis der er nogen, der ved, om de på Mac'en har fået nyt brød, ja. I hvert fald sesambrød. I hvert fald toppen ser ny ud, synes jeg. Altså, jeg er ret sikker på, at jeg kan lide det her. Jeg elsker Big Macs. Work it, girl. Slow motion, Anders. Slow motion, Anders. Spiller du? Nej. Spiller du på det hele? Okay, det ligner ikke en burger med det, må jeg sige. Og presser også lige til, at jeg vil holde fast. Jeg var bange for en løb med de der to dyr, der bare... Ja, man skal, når du spiser en burger, du skal jo... Nu kan jeg ikke gøre den der, fordi den har du udlagt. Men man skal sådan ligesom have fat rundt om den, mm-hmm. og så der er ikke noget, der kan løbe ud. Så ender det i dine hænder. Mm. Så løber det ikke ud. Det må gerne ende i dine hænder, dem kan du tage af bagefter. Men hvis du rører ud af burgeren, så er det ude, så får du det ikke ind i burgeren igen. Hvad siger du til min McChicken? Den er god. Den er rigtig god. Ja, det er den. Den er rigtig god. Men, jeg kan mærke, at men. Den er nummer 3 eller sådan noget. Og det er højt. Jeg kan virkelig godt lide den. Min største men var sådan, hvorfor ville jeg ikke bare købe nuggets ved siden af? Og så... Men til den sidste hack. Det sidste hack. Ja. Så skal du tage den her cheeseburger. Ja. Jeg føler, at du siger, at jeg skal proppe den. Noget. Du skal gå hjem med den. Put den i køleskabet. Ja. 24 timer i køleskabet. Tager den ud, og så spiser du den. Og så siger du, hvad du tænker. Hvorfor det? Det er ikke løgn. Det gjorde man, så kunne man, når man lukkede restauranten ned sådan, så kunne man tage de der burger. Ja, det var primært cheeseburger, man gjorde. Man gjorde det ikke med ting, der salat og sådan noget. Nej. Man gjorde det med cheeseburgerne, eventuelt hamburgerne, men det er cheeseburger, man gør det med. Ja. Køleskab med dem. Det bliver til en ostemad. Bliver det til en Er det derfor, de hedder ostemad? Mig og mine venner, vi har kaldt dem her ostemad lige siden universitetet. Er det ikke holdmader? Nej, ostemad. Vi har kaldt den ostemad. Skal vi lige ned på mærken og have en ostemad? Jamen, det kan godt være. Hvad så? Og det er på Fyn, ikke? Men der var ikke nogen, der tog med mig at lægge køleskabet. Nej, det gjorde vi. Vi spiste med det samme og kaldte dem ostemad. Så du tager jeg og lægger køleskabet, okay. Og så kommer der i morgen, går ud fra, en shorts på din kanal. Eller den er nok ude nu, jo. Ja. Den er ude nu. Så kan du hoppe over på Jørgens kanal, se en shorts, hvor han fortæller ærligt, hvad han synes om sin ostemad. Jeg tror, han kommer til at kunne lide den. Det håber jeg. Men hvis du kunne lide den her video, så mange gange vise det ved at trykke på like-knappen og subscribe-knappen. Giv den over en på Seniordusen, og så over på Jørgens kanal og tjek hans shorts ud, hvor han ærligt fortæller, hvad han synes, det er så mærkeligt det der. Hvor han ærligt fortæller, hvad han synes om sin ostemad. Tak, hvis du vil. Tak. Vi ses.